Den 9. april 1940 var jeg på vej til skole og hørte flyvere og kiggede op og kunne ikke rigtig finde ud af, hvad der foregik. Vi kiggede ud af vinduerne, og vi så masser af flyvemaskiner. Og så blev der kastet flyveblade ned. Det lød ret voldsomt, så jeg gik hen på skolen og kom indenfor. Og der sagde rektor til os, at vi måtte godt gå hjem, for vi var blevet besat af tyskerne. Vi gik ned og fik fat i nogle af de her flyveblade. Og det var ikke engang skrevet rigtigt på dansk, for der stod ikke opråb, der stod opråb med O. Og så stod der, at de kom bare for at befri os. Så det var nærmest, at de gjorde os en tjeneste. Jeg forstod ikke rigtigt det der med besat, men det gik derop for mig efterhånden, at det var en krig, de startede. Og vi talte lidt om det derhjemme. Men jeg må indrømme, at jeg forstod det ikke rigtigt, hvorfor tyskerne ville besætte det lille Danmark. Jeg var 12 år. Da Danmark bliver besat af Tyskland den 9. april 1940, indgår regeringen et samarbejde med besættelsesmagten. Samarbejdspolitikken betyder, at regeringen kan blive siddende, men må bøje sig for tyske krav og regler. Til gengæld får regeringen mulighed for at stille visse modkrav. For eksempel bliver der ikke indført særlige antijødiske love, som det er tilfældet i flere af de andre besatte lande i Europa, og danske jøder skal ikke bære den såkaldte jødestjerne på tøjet. Jeg tror, det må have været, da jeg har været en 3-4 år, at jeg gik med min mor på gaden forbi en skole og opdagede, at der uden for skolen stod nogle soldater i grønne uniformer med gevær. Og jeg kan huske, da vi gik forbi, så spurgte jeg min mor, hvad laver de soldater der, mor? Og min mor svarede mig, det er tyske soldater, og de siger, at de skal passe på os. Jeg var jo et lille barn. Det var i 1940, jeg var 4 år, da tyskerne besatte Danmark. Jeg havde det jo sådan, når vi skulle i kælderen, når der var luftalarm, så var jeg jo forfærdelig længe om at vælge, hvilke af mine børn, mine 23 dukker, der skulle med. Og så blev mine forældre jo frygtelig irriteret og sagde, skynd dig nu lidt og skynd dig nu lidt. Far han havde radioen åben, det var en krystalradio, og den havde han åben hele tiden for at høre, hvad der skete. Og jeg kan også huske den tale, som Hitler holdt, ikke? Altså, alle sammen, de var jo begejstrede for ham dengang i Tyskland. Lige så snart tyskerne kom ind i landet, så skulle der mørkelægningsgardiner, det vil sige rullegardiner, for vinduerne. Og dem skulle jeg gå ud og købe, og det var ikke til at få, så jeg løb i mange forretninger for at købe det her mørklægningspapir, der skulle sættes op som rullegardiner, så der ikke kom lys ud. Man skulle jo mørkelægge for det, at de engelske flyver, der kom, der fløj ind over, ikke skulle kunne se, hvor i byen de var. Og derfor var det jo ikke nok med mørkelægning. Men de biler, der kørte rundt, de fik nogle skærme for forlygterne, så de ikke lyste frem efter, men ned efter. Og lige sådan var det med cyklerne. Det forandrede jo gadebilledet meget. Men jeg må sige, direkte for os, så følte man ikke meget. Altså, vi blev ikke på nogen måde generet. Jeg synes ikke, der var så meget, der ændrede sig. Det gik sin gang. Jeg blev opslugt af hverdagen, og min ungdom gjorde jo, at jeg ligesom blev opslugt af de ting, der skete omkring mig. Når man legede på gaden, så var man lige børn. Men i skoler og i skoleklasser, der er der jo hierarkier. Og så havde man et skældsord, som jo hed din jødeunge. Det har jeg da hørt. Jeg har aldrig mærket noget til, at jeg var anderledes, og i virkeligheden vidste jeg egentlig ikke, at jeg var jøde. Det har ikke stået klart i min bevidsthed.
Antisemitisme, altså had mod jøder, er en grundlæggende del af den nazistiske politik. Ifølge denne racistiske tankegang er jøderne undermennesker og til skade for det tyske samfund. Derfor skulle jøderne udryddes. I 43 kom min kusine hjem til Danmark fra Norge, og der havde man taget mændene. Så der lå sådan en bagtanke i, at det kunne ske, men der blev ikke talt om det derhjemme. Det viser sig, at der skete jo ikke noget for os, og livet gik videre på samme måde, som det hidtil havde gået. Vi var bevidste om, at vi var i ekstra fare, men der blev hele tiden sagt, at Danmark stod bag os, så der skulle ikke ske os noget. Vi tog det med sindsro, må jeg sige, indtil dagen kom. I august 1943 bryder samarbejdspolitikken sammen, og den danske regering træder tilbage. Men den danske centraladministration fungerer dog stadig, men nu under ledelse af Werner Best, den højst rangerende nazist i Danmark. Han planlægger at gøre Danmark jødefrit. Han vil anholde alle jøder i Danmark og deportere dem til KZ-lejre i Europa. Werner Best lægger dog selv oplysningerne om planen, og af omveje bliver det jødiske samfund advaret. Den dag i dag er der stadig ikke enighed om, hvorfor Werner Best afslørede planerne om jødeaktionen. I september 43, der ringede min danselærer til mine forældre og sagde, at de skulle sørge for at komme væk, fordi han fra højeste sted havde fået at vide, at der ville blive en razzia på jøderne. Og det var en helt klar advarsel, hvor mine forældre sagde igen, der sker ikke noget her. Vi prøvede på at fortrænge det og snakkede ikke så meget om det. Før vi nærmede os der i september måned, der havde jeg fået viden om, at der kunne ske noget. Så sagde jeg til min far og mor, jeg tror, vi bliver nødt til at tænke på at stikke af. Vi kan tage til Sverige, det er der nogen, der gør, men min far var lidt ængstelig for sin forretning, så det blev ikke rigtig til noget. Og så en dag, der blev der altså vild aktivitet i mit hjem, hvor telefonen ringede og heftige samtaler. Og så lige pludselig så fik jeg at vide, at jeg skulle skynde mig lidt at tage 2 kjoler og 2 frakker på, og det kunne ikke gå hurtigt nok, for vi skulle afsted. Ganske hurtigt efter, så befandt jeg mig i en taxa sammen med mine forældre og min storebror på vej ud af København. Og jeg havde et meget stort problem, fordi jeg havde jo ikke fået nogen af mine dukker med. Og det var et virkeligt problem.